Sådan der. Nu går vi. Nu er dine fingre på YouTube. Okay, godt. Er der sang på? Nej. Fed! Så den er 3 minutter lang. Men snakker de engelsk der, hvor du har dem, eller snakker de dansk? Det hele verden kan se dem. Som alle dem, som der... Men du filmer ikke. Skulle da ikke filme andre, det er ulovligt. Ja, Ulovligheder! og det er meget Men ikke har vi plejer at plukke brumbær? Jo. Men det er meget... Jeg fik et chok. Undskyld. Fordi mine sko, de larmer ikke. Du ved godt, selvom du visker det, kan folk stadig høre dig, ikke, Laura? Jeg fik mig en kæmpe chok. Jamen, nu fik vi sgu også filmet, at der er en, der sagde det. Ja, kom. Nej, forkert vej, Isa. Bor du ikke derovre mere? Jo, men nej, jeg er flyttet. Har du ikke hørt det? Nej, du har. Jo, jeg har. Men hvor? Jeg har flyttet ind der. Jeg ved ikke, Nej, du hvorfor. har. Jo, jeg har. Nej, du har. Jo, jeg har. Nej, du har. Jo, jeg har. Jeg triller, jeg er flyttet derover, så. Du tosser. Okay, fint. Lad os videre. Altså. Forkert vej. Vi skal herover den her vej. Hvad fanden gjorde den der bil? Den vendede sgu sig lige om. Ja, det ved jeg godt. Det var en elbil. Okay, vi må ikke filme sådan andres grund og sådan noget. Der er kun gået 2 minutter. Og vi har stadig 1 minut og 30 sekunder i eller andet. Og vi må ikke filme, hvorhen jeg bor. Jeg er bare overhovedet ikke hendes ven. Vi er bare uvenner. De bedste uvenner. Fuck det, du er svin. Jeg kan køre ud, jeg kan falde ud på vejen, og så dør jeg sgu. Du er dum, eller hvad? En bus? En bus, den er sgu ikke... Jeg stjæler bare dine fans. Der var en snegl der. Jeg ved det godt. Guys, vi slukker altså nu, fordi at I må ikke se, hvor jeg bor.